Goddag. Goddag. Har jeg ikke set dig før? Jo, det var mig, der var hos jer for 6 år siden, hvor Esben kom for at fri til Cecilia, inden han drog til Holsten, og hvor din mand afslog hans tilbud, fordi han ikke havde nogen penge. Nå jo, det er rigtigt. Hvordan er det gået de sidste år, og hvordan går det med Cecilia og Esben? Cecilia dræbte Esben, da hun blev sindssyg, og min mand, han er død. Det er jeg meget ked af at høre. Nu skal jeg fortælle dig hele historien om, hvordan Cecilia blev sindssyg, og hvordan hun dræbte Esben. Jeg, Mads Elund, er på vej hen for at bejle til Cecilia. Goddag, hvad bringer dig her? Jeg er kommet for at bejle til din datter. Du har min tilladelse. Mange tak, herre. Vil I have hinanden til ægte folk til døden, jeg skiller? Ja. Nej! Åh, Cecilia, gift dig med mig. Nej, for jeg skal giftes med Esben i paradis. Hvorfor afslutter Mads Elunds tilbud om at blive gift? Kan du ikke forstå det, far? Jeg vil have Esben som min ægte mand. Au! Hej Esben. Hej Cecilia. Jeg troede, du var død. Nej, jeg overlevede for din skyld. Vil du gifte dig med mig? Nej, jeg er en engel. Jeg vil kun giftes med en død Esben i paradis. Hvorfor vil du ikke gifte dig med mig? Fordi jeg er i himlen, og du er på jorden. Nej, Cecilia, det er du altså ikke. Men jeg skal giftes med dig i paradis. Nej, du er ikke død. Er jeg ikke? Nej, min skat. Jeg går i seng nu. Okay, min skat. Vi ses i paradis. Hvad mener du? Bare glem det. Godnat, skat. Undskyld, min skat, men vi skal giftes i paradis. La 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 la. Sådan var historien altså. Mads Elund kom igen og ville bejle til Cecilia, men pigen var blevet vanvittig og afslog hans bejleri. Nu går hun hele dagen og venter på, at Esben kommer hjem fra Holsten. Den største sorg i verden her er dog at miste den, man har kær.